suck him down for like 2 seconds. Well, I got this pack. I think that's gonna be okay. Like, I hated fucking saxophones till like 20 minutes ago. You know what I'm talking about, dude? That's the sound of the street, dude. It's so hot in here. You've been lied to by every institution. What makes you think for 1 minute that the religious institution is the only one that's in the universe that men have called God? I don't know what God is, but I know what He isn't. And unless and until you are prepared to look at the whole truth, whatever lies everywhere, you have to know the truth and seek the truth, and the truth will set you free. En Lynx-helikopter fra flåden har netop sat 6 specialuddannede politifolk af på taget af ungdomshuset i København. Det er torsdag morgen, klokken er lidt i 7. Politiet er i fuld gang med den længe ventede rydning af ungdomshuset. Det startede, at jeg kom ud af min dør ned på taget. Helikopteren er kommet ind fra lav højde for ikke at blive opdaget, og den landsætter 6 mand fra PET's aktionsstyrke AKS. På taget smider de tåregas for at pacificere ungdomshusets vagter. Politiet har rekvireret gravkøer, bruges til at transportere kampvogne, er kørt op til huset fra hver sin side. På sættevognen er lifte, hvor betjente er klar til at blive sat ind i huset, eventuelt kasteskyts. Politifolkene trænger ind fra 3 sider. 6 AKS-folk rappeller med reb ned fra en helikopter for at fjerne modstanden fra taget. Fra forsiden går politiet ind via vinduerne
og næsten samtidig også fra siden af huset. Klokken 7:05, knap 5 minutter efter, udover de direkte involverede folk fra AKS, var det kun den øverste ledelse i politiet, som vidste, at netop torsdag var dagen, hvor ungdomshuset skulle ryddes. Man har forsøgt at holde i København. Her er vi få timer efter rydningen. På Nørrebrogade har ballademagerne først bygget barrikader af plastikskraldespande. Nu vælter de om formiddagen, begynder der at tegne sig et mønster for urolighederne. 50 er en demonstration på Blågårdsplads nået til Nørrebrogade ud for Peter Fabers Gade. Men det er for at skabe ro i København. Kampene bølger hen over hele aftenen rundt på Nørrebro. Her er vi på Nørrebrogade, hvor politiet skyder med tåregas mod ballademagerne. Gas har vi rent faktisk ikke set anvendt. Nørrebrogade. Stilhed mellem gader.